Hey, mit navn er Simon. Jeg er med i det her udvekslingspilejs med Island. Og jeg vil lige hurtigt fortælle lidt om mig selv. Og så har jeg nogle klip, jeg gerne vil vise. Jeg vil egentlig vise sådan mit værelse lige hurtigt. Der er lige den der. Okay. Så. Rundt omkring. Så det godt nok. Så. Nej, jeg råder aldrig. Det er det. Nej. Okay, så her er min skat. Min computer. Min elskede computer. Her bruger jeg det meste af min dag på. For helt ærligt. Stort set. Og her er noget med tøj. Noget af det. Jeg har hørt rigtigt. Ja, men jeg tror egentlig de fleste piger har. Jeg har ikke noget der. Okay, så har jeg lige at okay, så har jeg det her til sidst nogle forskellige klip af mig og sådan fokus. Mig og mine venner. Og og ja, det er så det hele. Step to it. Step up. Step back. Step up. Step to it. Step 1. Learn your lessons and take criticism. It'll enable you to make it bigger. Step 2. Keep it real. Stay true to you. You don't need to be anyone else because you are you. Step 3. Enjoy every syllable you deliver, whether it's ignorant or lyrical, whether it's simplistic or difficult. Step 4. Always remember that everything you do is yours, and that should be the reason you do music for. Step up, step back, step off.